Hej og velkommen til The Tech Helper. I dag vil jeg vise jer, hvordan I får jeres computer til at blive bedre at game på. Den første ting, I nok kan bemærke, er, at jeg har systemkonfiguration åben. Og den måde, I åbner det på, det er ved at gå i søg og skrive msconfig. Så trykker I bare enter, og så popper det her vindue op. Den her indstilling gør, at jeres computer starter hurtigere op. Og det er en fordel, hvis man gerne hurtigt vil i gang med at spille. Så trykker I avancerede indstillinger, eller advanced settings, hvis I har den på engelsk. Og så vælger I halvdelen af, hvad I har. Så jeg har 8 processorer, jeg har valgt 4. Og maksimal hukommelse, jeg ved ikke lige, hvorfor den hele tiden viser 0. Men den er 12.288 megabyte. Så trykker man bare OK. Og så trykker man anvend og OK, og så vil computeren gerne have, at I starter eller genstarter computeren. Derefter det burde I have en hurtigere start-up-tid. Hvis I har dårlig FPS, kan det være en simpel ting som at have valgt den forkerte strømstyreplan. I skal vælge høj ydeevne, og I vil nu forbedre FPS. Hvis det ikke hjælper, så kan det være fordi, at I skal opdatere jeres videodriver. I kan se, at jeg har en Nvidia, og der er en meget nem måde at administrere opdatering, og så klikker man, og så søger den. Hvis I har Radeon eller sådan noget, så kan I finde ud af, hvad den hedder ved højreklik, og gå ind under grafikegenskaber. Eller så er der også noget, ligesom her, Nvidia, der er nok sådan noget Radeon. Jeg ved det ikke helt, men så kan I finde ud af, hvad det hedder, og søge på nettet. Hvis det ikke hjælper, så kan det være fordi, at jeres computer har gang i for mange processer. Og det kan I hjælpe, eller det kan I forhindre ved noget, der hedder Razer Game Booster. Så hvis I går på razerzone.com, går under Products, Software, Game Booster, så kan I downloade Game Booster, og det den her software gør, det er, at den lukker alle de unødvendige programmer, når I skal spille. Og det vil give jer bedre FPS og hurtigere spilletid, eller hurtigere start op til spil. Ja, og det var sådan set de her få ting. Håber det hjalp, og tak fordi I gad at se med. Hvis I har flere spørgsmål, så skriv endelig ned i comment, så skal jeg nok prøve at hjælpe jer med det. Tak fordi I gad at se med.